Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. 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 Rist den bønne. Rist den bønne. Rist den bønne. Lad mig se dig rist den bønne. Rist den bønne. Rist den bønne. Rist den bønne. Lad mig se dig rist den bønne. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. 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 Jeg kunne godt drikke. Så går vi hjem og gang. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. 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 Ja, alright. Så skal jeg lige se, om jeg har... var det kaffe eller te, du vil have?